Hej Pernille og Jesper. Et rigtig stort tillykke med jeres bryllupsdag i dag. Som I kan se, så er jeg festligt klædt på, og jeg vil rigtig gerne have været over og fejre jer dagen sammen med jer. Men som I ved, så er der nogle omstændigheder her i København, der gør, at vi er lidt standby. Jeg vil rigtig gerne have oplevet Vor Frue Kirke, som jeg ved har en bestemt betydning for dig, Jesper. Og jeg vil også rigtig gerne have oplevet den smukke søster i sin hvide kjole i kirken. Men det er nogle ting, vi må have til gode på billeder på et senere tidspunkt. H.C. Andersen han skrev engang et kærlighedseventyr, som ikke udmærkede sig ved sin længde, men derimod sin skarphed. Det lyder sådan her. Der var engang 2 strømper, som elskede hinanden, men de sad på hver sin fod. Og så er det ikke længere. Jeres historie er heldigvis en anden. Den handler om 2, som elsker hinanden, og som har sagt ja til at dele livet sammen, frem for at sidde på 2 forskellige fødder. Dermed har jeg også sagt ja til at dele alle de gode oplevelser, der kommer, men også de triste, som også er en del af livet. Heldigvis så er det sådan, at de gode oplevelser bliver endnu sjovere, når man er 2 til at dele dem, og de triste og svære tider er nemmere at komme igennem, når man er 2. Jeg har en rigtig god fornemmelse af jer 2, og jeg synes, I er et rigtig godt match, så jeg er sikker på, at I vil få en masse gode oplevelser sammen. Samtidig så ved jeg også, at I vil være gode til at støtte hinanden i de svære tider, der måtte komme. Og det skal I huske, at det er en styrke, I har. Jeg vil ikke holde en lang moralprædiken, men alligevel som din storebror Pernille, så slipper I ikke helt. Jeg har et lille råd til jer her til sidst, som jeg håber, at I vil huske på et tidspunkt. Det er vigtigt nu i mand og kone, at I prioriterer hinanden og giver jeres parforhold den tid, I har brug for. Men husk også at prioritere jer selv og give jer selv den tid, som er nødvendig. Altså ikke som mand og kone, men som Pernille og Jesper. Formår I at gøre det, så tror jeg, at I får et langt og lykkeligt liv i balance og harmoni. Her til sidst endnu en gang et stort tillykke herfra fra os alle 3 i København. Vi håber, I får en fantastisk dag og en fantastisk aften. Hej Pernille og Jesper. Vi vil også gerne sige